Lidt på samme måde som med screencast, kan du også indsætte billeder af din skærm. Måske vil du have et område af skærmen ind i din PowerPoint, og dette kan være ret praktisk, specielt hvis du skal bruge et større område af skærmen i din præsentation. Når du skal tage et billede af din skærm, skal du sørge for at åbne det program, du vil tage billedet fra og gøre det klar. Jeg vil for eksempel tage et skærmklip af denne hjemmeside. Når jeg har gjort alt klar, går jeg tilbage til min PowerPoint, ind i optag og klikker på skærmbillede. Her kan jeg vælge et åbent vindue, men jeg kan også bare vælge skærmklip. Nu skifter vi til det program, jeg lige havde åbent. Ved at holde museknappen nede, kan jeg trække en firkant, og PowerPoint tager et billede og sætter det ind i PowerPointen. Jeg kan behandle billedet som alle andre billeder i PowerPoint, gøre det større eller mindre og arbejde med det.